Hej, du har lige klikket på play-knappen, og det er der faktisk ikke noget mærkeligt i. 9 ud af 10 danskere ser i dag videoer online, og online video er et af de hurtigt voksende og mest effektive kommunikationsværktøjer på internettet. Men hvorfor foretrækker vi at se video online? Jo, hemmeligheden er play-knappen. Med et enkelt klik får vi serveret lidt overskuelig information, og derfor foretrækker 60% af os faktisk at se en video frem for at læse en tekst første gang vi besøger en hjemmeside. Som afsender kan du også bruge video til at effektivisere din online kommunikation. Når du har en video på forsiden af din hjemmeside, bliver nye besøgende i gennemsnit 2 minutter længere, end hvis du udelukkende kommunikerer via tekst. Og efter 72 timer husker vi i gennemsnit 95% af en video, mens vi kun kan huske 65% af et billede og kun 10% af en tekst. Med en online video er der også over 50 gange større chancer for, at din hjemmeside ender på den første side af Googles søgeresultater. Men den største fordel ved online videokommunikation er, at vores opmærksomhed helt naturligt fanges af vores stemme, ansigt og krop på. Ved at sætte ansigt på din virksomhed i en online video, kan du således både understøtte dit brand, øge din synlighed og styrke dine kunderelationer betragteligt. Hvis du vil høre mere om fordelen ved online video, er du meget velkommen til at kontakte os på info@augenblik-film.dk. Du kan også høre mere om, hvordan vi arbejder med online video her på Augenblik Film ved at klikke her. Tak for din opmærksomhed.